Her er vi ved en lagune her ved Blushøj, hvor vi har vores køer gående lige nu. Oppe bag ved hegnet, der er lige deroppe. Ja, der. Her over sommeren kommer vi til at sætte et nyt hegn op, hvor den her lagune ligesom bliver inddraget. Og den ene grund til det er, at den simpelthen er ved at gro til. I alt muligt forskelligt. Altså, når der ikke er nogen græsning, så vil det simpelthen gro til i krat og til sidst skov. Så det vil vores geder kunne ligesom, de vil ikke kunne fjerne det, der allerede er, men de vil kunne slå meget ihjel og bremse udviklingen. Den anden ting, det er der, hvor de lidt større græsser kommer ind i billedet, det er det her græstæppe. Nu skal vi lige op, uden at ryge ned. Som der ligesom bare bliver tættere og tættere år for år uden græsning. Og til sidst slår alle de små urter ihjel. Fordi de simpelthen bare danner sådan en tæppe. Det kan man se her. Så udover det, så er det faktisk et ret fantastisk område her. Rent geologisk. Man kan se her, nu er det altså noget tid siden det har regnet. Men lerlagene, de kommer helt op. Og nogle steder der presser de simpelthen jorden konstant ud i havet, der ligger lige her bag ved os. Men på samme tid, så ligger der sandlag, som der også ryger ned. Og den her konstante erodering, som det er, den giver mulighed for rigtig mange insekter. Blandt andet så er den ikke blevet fundet her, men den er blevet fundet lidt længere nede af kysten. Overdrevsløbebillen og også rigtig mange sommerfugle er knyttet til mange af de blomster, som der trives bedst på sådan sandet, evigt i forandring område. Det er meget sjovt, her kan man simpelthen se, det er linjerne, hvor det er skredet ud. Nu går vi på den del, der lige så stille skrider ud her. Lige heroppe, der kan man også se det her. Det her det er simpelthen ved at skride i vandet. Det kan godt være, der går 10 år, 20 år, måske 100 år. Men det er en evig udvikling. Og det er det, som der gør, at det er så specielt her. Men nu skal I lige her på se. Fordi heroppe kan man virkelig se det tydeligt. At det faktisk er sket her i vinter. Det er skredet en par meter eller sådan noget. Man kan simpelthen se, her der er et lerlag, der adskiller resten. Så vandet kan ikke komme igennem. Så kan man se hele det her jordstykke, jeg står, det er simpelthen bare skredet, jeg ved ikke, måske en halv meter. Men det er altså også ret mange kubikmeter jord, der er skredet ned. Det er ret utroligt. Jeg glæder mig til at holde lidt mere øje med det her område. Jeg kan se det. Hjelmen ligger derude. Det er lidt svært med togen i dag. Jeg tror, der er mange ting, der slet ikke er blevet opdaget her. Fordi man må faktisk ikke gå herop. Så det skal I lige huske.